har du? Den er startet nu. Altså for det første, så er der ingen, der ved, hvad jeg hedder næsten jo. Og for det andet, så har jeg næsten aldrig Han hedder Noah. Tegård. Du har startet. Jeg har startet. Ja. Han hedder Noah. Okay, vi starter med den her. Det er Ikke sige det. concealer. Okay. Godt, jeg ikke ved, hvad noget er. Og vi skal bruge den her nu. Du kan lige prøve at mærke. Okay, er du klar? Okay, nu kigger vi bare lige lidt her under øjnene her. Ej, nu skal jeg. Okay, er du klar? Så lige lidt. Kan du sidde mod mig, Emilie? Okay. Jeg skal kigge på Noah. Og så sidder jeg bare lige. Du gør bare den her. Det er ikke ulækkert. Jeg har en kilder. Hvad? Kilder. Nå. Vi fjerner det bare ikke. Er I sjovt bare, Noah? Nej, ikke Okay. rigtigt. Så skal vi til dine øjne på en nu. Er du klar? Nej, helst ikke. Du har meget mørke øjne på en. Hvilken farve vil du gerne have? Lys. Ikke rigtig nogen af dem. Jeg er ligeglad. Giv mig bare noget lyst. Nej, ikke lys. Hvad for en vil du Jeg er gerne have? ligeglad. Den der. Den her. Den brune. Ja, for fanden. Fy for helvede. Er du klar? Hey, du har meget mørke øjne på hende. Det er faktisk ret smukt til dig, det her. Og bagefter, så skal vi se den. I kan se den i morgen. Jeg skal jo redigere alle mulige. Det bliver så smukt nu. Skal han så øjenskige på? Nej, det gør jeg fandme ikke. Vil du også have øjenskygge på noget? Nej. Jo, jeg har. Det er sådan 2 i 1. Den der. Desværre, man kan ikke rigtig se det hele. Nej, må jeg det der? Nej. Må jeg godt tage det her på dig, Emilie? Må du holde den i telefonen? Nej. Hæv. Nej. Jeg skal lige se. Hvad er det, du filmer inde på? Jeg filmer dig. Jamen, hvad er det inde på?